Så vi ankommer til Station X, hvor vi skal arbejde med at lave vores egen kortfilm i 4 dage. Så lad os gå ind for at tage et kig på studierne. Så her er studiet, hvor de er i gang med at filme den første scene. Stop! Nej, nej, det er bare det sidste, vi mangler lige nu. Kan I ikke godt gå ud? Hvad har jeg sagt? Du må jo på sættet! Gå nu ud! Undskyld. Gå! Jeg har ikke nogen grund til at være her! Ja, okay. Så sidder jeg her sammen med Elias. Nogen kalder ham for IB. Er IB? Nej. Nej. Du er her i hovedrollen i den her film her. Ja. Ja. Ja, det har du nemlig. Hvordan er det? Det er jo meget sjovt, altså også meget spændende. Det er lidt anderledes, tror jeg, end forhold til de andre, fordi jeg skal jo stå foran kameraet og, du ved, spille. Hej Mads. Hej så. Hvad for en rolle har du her på sættet? Jeg er indspilningsleder. Hvad indebærer det? Det er mig, der står for tidsplanlægningen, og at det ligesom, vi får gjort det, vi skal gøre, så det ikke tager 100 år. Har du så ikke rimelig travlt med sådan noget? Jo, det altså, men det har vi jo lidt alle sammen, ikke? Kan du så ikke også nogle gange blive lidt hård over for folk, når du er travlt og sådan? Nej. Lukker døren så langsomt, altså. Prøv lige, du gør sådan. Det tager dig 30 år. Tag dig sammen. Hvad er det, jeg er den eneste, der arbejder her? Prøv lige, bare luk døren. Nogle gange, når du er på sædet en hel dag, kan det så ikke også nogle gange blive lidt langhåret? Jo, altså, jo, selvfølgelig kan det det. Det er jo, altså, det tager jo lang tid. Altså, jeg synes, det der er mest langhåret, det er fandme Mads F.V., altså. Det er ikke engang svært, altså, prøv lige. Luk døren. Det er slet ikke så svært. Altså, det er hele tiden. Er jeg den eneste, der skal gøre noget? Det synes du ikke? Nej. Okay. Hele tiden, når man prøver at gøre sit bedste, så er det aldrig godt nok. Altså, kan vi få ham ud? Han larmer over det hele. Yes, der er mad. Kom nu. Sofus. Ja. Har du set Elias her lidt efter? Jeg så ham godt mod værelsen. Selvfølgelig. Hvorfor er du her? Hvorfor har du lavet din kuffert? Fordi jeg tager hjem! Nu! Men jeg har stadig brug for dig. Hvorfor sagde du? Nej, men det er en lort film! Lort! Jeg kan ikke gøre noget rigtigt! Det har du selvfølgelig ret i. Vi skal bruge dig. Vi skal stadig bruge dig for sættet. Kom. Vi har ikke flere skuespillere. Men, kom. Okay. Skal jeg komme med? Skal jeg komme med? Ja, sjovt nok. Det sagde. Smid den der kuffert. Hvad skal du med? Elias, kom tilbage! Fuck ham. Ja. Så er der kage! Hvad er det så, du laver? Det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Du står bare og filmer alle mulige random ting, eller? Ja. Det er de gode vinkler, du får der. Jeg siger dig, mand. Jeg skal prøve at være kameramand. Prøv at se her. Ja. Du hører ikke til dig selv. Jeg er lige blevet smidt ud fra sættet. Selvom jeg ikke sagde et eneste pip. Nu er der nogen, der slukker for lyset. Hvem slukker for lyset? Nu skal du være med at råbe. Nej! Ja. Nej! Tag med mig. Nej! Simpelthen dumme skole.